Halløjsa og velkommen endnu en gang her til Portal Knights, som jeg stadigvæk synes er mega fedt og ser rigtig, rigtig godt ud. Jeg har tænkt lidt over spillet. Jeg har også lidt tænkt over den her Let's Play-serie, om hvor længe den skulle fortsætte, om det var noget, I var interesseret i. Der er nogle få, som ser den, og som siger, at det ser fedt ud, og bare fortsætter osv. Men jeg bliver nødt til at sige, at der er ikke nok, der ser den her serie til, at den kommer til at fortsætte. Så det her er absolut allersidste afsnit, og nu står vi her, hvor vi startede. Og det er fordi, at efter jeg stoppede recording sidste gang, så røg jeg lige tilbage hertil, fordi jeg tænkte, at måske så skulle man bare bygge på sit hus her. Men jeg ved ikke, hvor meget vi skal bygge i dag. Det er ikke sikker på, at vi skal så meget. Det er sådan, at når man laver YouTube, så får man som regel nogle kommentarer på ens video. I hvert fald, hvis man begynder at have lige så mange subscribers og lige så mange, der ser videoerne, som jeg har. Og mange gange, så er det bare nogle søde kommentarer, og nogle gange er det også nogle lidt dumme kommentarer. Og så ind imellem, en sjældent gang imellem, så får man virkelig nogle rigtig fede kommentarer med en masse gode tips og tricks. Og hvis I kan høre, at ligesom det regner, ikke også? Så er det fordi, det regner helt vildt udenfor der, hvor jeg sidder lige nu. Og det kan jeg ikke rigtig forhindre, at eventuelt kommer med ind i videoen. Jeg håber ikke, det bliver alt for meget. Men Trine Sass har skrevet en hel masse kommentarer til min sidste episode. Og Trine, tusind tak for det. Eller hun har ikke skrevet en hel masse, hun har skrevet én kommentar, men det var mega langt, og den var fyldt med en masse gode tips, og hold da op, der er mange farlige ting her, hva'? Vi skal ikke blive stående her. Vi skal lige væk, fordi jeg har ikke tænkt mig, at jeg vil ikke slås lige nu. Vi skal lige nogle andre ting først. Vi går altså lige ned til vores hus. Nej, jeg tror ikke, de er fuldt efter. Jeg tror, vi er good. Vi går lige ind i huset her, som jeg har reddet det meste taget ned på og alt muligt andet. Fordi jeg tænker, her kommer jeg aldrig tilbage. Det er sådan så, at hvis man trykker på, map, ja, så kan man faktisk return to landing pad. Så kan man faktisk, hvis man står ude i en af de andre verdener, vi er jo nået frem til den her verden her, så kan man, så står der home, og så kan man returnere tilbage til ens home. Jeg tror nok, at jeg synes, at der var en, der skrev, det var Trine, der skrev, at man kan vælge, hvilken verden jeg vil bo i, og så sætte den her verden til home. Det har jeg ikke lige styr på, hvordan man gør, men det kunne lige så godt være den her verden, og så kunne bare bygge vores fede hus her. Det er sådan også lidt fredeligt, så det kunne måske være meget fedt. Så er der noget med, at man har jo de her dyr her, og dem har jeg altså været lidt i tvivl om, hvordan overledes. Sådan der. Halløj, Ule. Følger du efter mig nu, eller hvad sker der? Hvad gør du det? Det skulle være sådan ligesom nogle kæledyr, man kan tage sig med sig. Skal vi lige se. Har den på mig? Nej, vi samler den bare op. Det har jeg ikke helt styr på. Vi prøver lige at trykke på E. Ja, vi skal have styr på det her. Jeg prøver at putte den ned i hotbaren her, ikke? Nu det står ned i stænger simpelthen. Sådan der. Nu står den dernede. Det skulle nemlig være sådan, at man kunne tage den. Nej, det skal vi ikke. Vi skal ikke slå på dig. Vi skal have dig. Du skal følge efter os. Du skal være mit kæledyr. Kælemus. Min lille kælemus. Det kunne være, at jeg skulle have undersøgt præcis, hvordan man gjorde det her. Fordi at det, som Trine skriver, det er musen og ulen af de kæledyr, som følger efter dig, hvis du tager dem ud af tasken. Og så skulle du måske reparere. Og det var noget andet. Det kommer vi til lige om lidt. Følger du efter mig, mus? Jeg synes ikke helt, at musen følger efter mig. Og jeg er helt sikker på, at det ikke er dig, der har skrevet noget forkert, men mig, der bare ikke lige har helt styr på, hvordan. Nu samler vi den op igen. Det er også det er ikke en mus, det er en rotte. Men jeg synes, den ligner lidt en mus. Jeg synes, mus er sødere end rotter. Og fordi jeg prøvede at... Kan vi gøre noget? Equip! Hvis vi højreklikker på den, så er den der. Bingo bango. Så skulle den følge efter mig. Yep, kan vi have flere måske? Kan vi equip den her også? Hvor blev vi af? Nej, vi kan kun have én frem ad gangen. Ulen, den passer bedre. Ulen passer bedre end den lille mus. Hej, Ule. Nu er du min buddy, du følger med mig. Fedt, fedt, fedt. Det næste det er så, at Trine også gør mig opmærksom på, at min våben ikke rigtig er noget værd. De skal repareres, og det er derfor, de er røde nedenunder. Jeg havde faktisk lidt tænkt på det, men det var ligesom om, jeg kunne stadigvæk godt skyde med dem. Så jeg tænkte, det er nok bare. Men jeg ved ikke rigtigt, fordi der var også en, der på et tidspunkt sagde, at et item.
hvis man puttede sådan en ind i en sharpening stone ind i slot 1, og så ens våben i slot 2, så kunne man reparere den. Vi prøver lige nogle forskellige ting her. Fordi det kan være, at vi kan reparere vores pickaxe. Nej. Men vi skal reparere. Vi skal altså reparere. Hvad kan vi gøre her? Okay, reparere det er så ikke så nemt. Så prøver vi lige nogle andre ting, fordi at hun sagde også, at hun mente, at man måske skulle bruge nogle af de her ting til noget. Nu prøver vi at se. Det kan godt være, at... Nej, du skal ikke stå og smadre løs. Hvad nu er? Og det er heller ikke det, der skal til. Og jeg vil virkelig gerne vide, hvordan man reparerer det. Ved I hvad? Jeg tror lige, at jeg faktisk... Jeg vil lige bruge tiden på at rent faktisk undersøge det her, fordi... Nu skal vi se igen. Fordi Trine ved bare, at jeg skal bruge de blå sten, der ligger i bjerge og jorden rundt omkring til et eller andet. Men jeg ved så ikke lige, om det er det her, der havde vi noget andet blot. Det er en portalsten, og det er ikke sådan en, vi skal bruge. Har vi noget andet, der kunne tænkes at skulle bruges til det? Nej, det tror jeg altså ikke. Det tror jeg simpelthen ikke. Jeg forstår ikke helt det. Hvorfor kan vi ikke... Storm pickaxe. Hvad står der her? Okay. To currently active. Okay. Den skriver et eller andet med, at den restaurerer noget... Altså, den reparerer for 400 på den aktive ting. Hvis vi nu lige dropper dem her, ikke? Vi dropper lige dem her, og så kigger vi lige på. Men... Okay. Det her giver ikke så meget mening. Nå, jeg vender lige tilbage om et øjeblik. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde ud af det, og så ses vi lige om et øjeblik. Okay, jeg fandt lige noget, og nu prøver vi simpelthen at se. Man skal, ansynligt, man skal have sit aktive våben i... Det er sådan set ligegyldigt, hvad slotnummer den har. Man skal bare have den markeret, og så skal man trykke på... Så skal man trykke på knappen for sharpening stone. Vi prøver lige en gang til. Det var bare det, der skulle til. Ej, mand, hvor var det nemt. Så er jeg lidt spændt på at se, om det er lige så nemt. Om det er på den samme måde, vi gør med den her. Vi prøver lige en gang. Nu er det træerne, jeg skal trykke på. Yes. Sådan der. Okay, det var jo egentlig rimelig nemt, det der var, og vi har masser af sharpening stone. Fedt. Men spørgsmålet var, om vi ikke skulle smide kisten her, som vi ikke har med. Kan vi lave en ny kiste? Nej, det kan vi heller ikke. Hvorfor kan vi ikke det? Fordi vi har ikke en workbench. Okay, og det har vi ikke træ nok til. Fedt. Nå. Men vi har jo efterladt en hel del. Var det ikke i portal nummer 2, der vi kom til den? Jeg tror nok. Nu er det blevet nat udenfor. Mens jeg har siddet og studeret for at finde ud af det her, fordi det irriterer mig helt vildt, så er det blevet nat. Det var ikke meningen, det der. Det må du undskylde. Okay. Det er faktisk måske... der fik vi et æg. Det er måske ikke nogen dum idé at bruge knapperne i stedet for... Det bliver rimelig hurtigt slidt ned, men nu ved vi, hvordan vi reparerer den. Undskyld, det var ikke meningen. Okay, det her det går noget bedre. Wow, og vi fik level. Vi er level 4 nu. Fedt. Vi skal lige have jer ting med hernede. Okay, det er egentlig meget fedt. Nu kan vi kan lige gå hen, fordi nu går det altså lidt bedre for mig, det der med at slås der, ikke? Sådan der. Jeg kan stadigvæk godt lide at være ude i det her mode her. Prøv lige at se en gang. Her kom du bare. Okay, der rammer jeg ikke noget som helst. Det er ikke sikkert, at det lige er altid en god idé. Sådan der. Den slår også lidt på mig, men i forhold til, hvad I har været vant til... Så er det jo ingenting, jeg tager skade nu. Sådan næsten ingenting.
Det går noget bedre med at slås. Det var rigtig godt, at vi fik repareret den der. Og så fandt jeg faktisk ud af, at det måske var meget nemmere at trykke på knappen for våben, i stedet for at stå og klikke på musen. Jeg tror faktisk, at det er mere effektivt. Fedt. Men vi reparerer lige en gang, fordi... Nå, okay. Jeg kan først reparere, når jeg ikke har mere durability tilbage, når den bliver rød. Okay. Fedt nok. Det er jo sådan noget, man jo nok skulle have fundet ud af i første episode, men det gjorde jeg ikke. Vi nakker lige noget her, fordi det er forholdsvis nemt. Det kunne være fedt, hvis man lige kunne... Sådan der. Ned med dig. Får vi XP igen. Og... Så. Suger du også. Sådan der. Men nu har vi fået, nu har vi fået noget levels, så vi skal lige ind og kigge en gang her. Så vi har fået nogle af de her attributpoint her. Den her. Nu skal vi bare have noget på der. Sådan der. Og hvad med talents? Hvornår har vi det? Det har vi ved næste niveau. Level 5, der får vi nogle nye ting, vi kan. Okay, det kunne være meget sjovt, hvis vi kunne nå at blive level 5 her. Så skal vi ikke finde ud på talen derovre, og så ellers komme afsted og få noget XP, og det er altså nok i kamp, man får flest XP. Så. Og det gør heller ikke noget, så bliver jeg trænet lidt. Nu tager vi lige og løber igennem den her portal her. Og så må vi lige se, hvad der er på den anden side. Vi kommer til ørkendelen her, det ved vi godt, der har vi været. Jeg har faktisk lidt glemt, hvordan det ser ud det næste sted, vi kom til. For det er et par dage siden, jeg spillede sidst. Det må jeg indrømme. Jeg har haft gang i så mange nye spil, så det er på dage siden. Sådan, nu kommer vi frem. Der er de der. Der er Shrek. Kan I huske Shrek fra sidste gang? Yes. Jeg kunne godt tænke mig, at man kunne sigte lidt bedre. Jeg kan ikke skyde på den der, fordi den ligger og sover. Kan jeg skyde på dig? Ja. Okay, jeg kan stadigvæk godt... Sådan der. Sådan der, og vi fik noget liv tilbage der. Fedt. Okay. Den er sådan stadigvæk, at vi har tænkt den der. Sådan der, men vi får XP. Der er et stykke vej, inden vi når op på... Det kunne være, at vi kunne få noget mere ud af det her også måske, hvis vi... Sådan der, og water og cactus seed. Ja, nu samler vi en hel masse. Det er bare lidt besværligt for mig i virkeligheden, fordi... Hvor meget plads har jeg egentlig i den her? Der har jeg egentlig okay med plads. Nu skal putte det der æg op i. Og kover. Det kunne være meget fedt, hvis man kunne putte det... Kan man putte det direkte op i? Ja, det kan man sådan der. Ah, smart. Scroll of healing. Nej, det behøver vi ikke. Okay. Portalsten tager vi heller ikke lige med nu. Nå, der er ikke plads til mere. Nu har vi fyldt den op. Kan vi crafte det? Der skulle vi nok måske... Nå, jeg putte ikke dem op i. Okay. Så skulle vi måske tænke lige på, og så skulle vi måske ikke have taget vores træblok. Lad os lige se en gang her. Hvad siger vi her? Hvis vi nu skal bygge noget... En chest mere. Så skal vi bruge 4 af dem, og 2 af de andre, og det har vi ikke. Det har vi ikke. Og vi har ikke noget træ. Der er ikke noget træ i denne verden. Ved I hvad, venner? Da det er sidste episode, så løber vi altså bare videre. Det, jeg synes, der er fejlen med det her spil, det er, at... og som gør, at jeg ikke synes, at det er det nye Minecraft. Det ligner Minecraft. Man styrer på samme måde de samme knapper, man trykker på. Grafikken er mega awesome, og som spiller er det også udmærket. Men det der med friheden, som der er i Minecraft til at gøre lidt som det passer en, den savner jeg lidt her. Det er simpelthen... Der er det slet ikke det samme overhovedet. Og det betyder også, at jeg tror ikke på, at det her er et spil, man spiller i årevis. Jeg tror, man spiller det igennem. Måske som et par forskellige klasser. Ja, nu er vi kommet til. Wow. Wow, siger jeg bare. Øj, der er et mega fedt hus. Der er nogle mega fede hus derovre. Det kunne godt være, at det skal være her, jeg skal... Det kan godt være, at det skal være her, jeg skal bygge... Ej, hvor ser det fedt ud, det her. Jeg aner ikke, hvilke ressourcer eller noget som helst, man får her. Jeg kan ikke huske, jeg tror, der var også en, der skrev en kommentar omkring. Måske var det kul, man fik her.
Nu får du lige på munden. Godt nok ikke fan af skildpadder. Du stop der. Ej, det var nok synd. Ærgerligt, ærgerligt. Er der noget andet, du står og slår på mig, eller hvad? Nej, det lød lige som et kort øjeblik, som om, at... Det der, det ser ikke friendly ud. Sådan der. Man skal bare lige skynde sig og flytte sig ind, som giver den der blomst ud. Eller hvad det er. Arme. Sådan der. Så. Og nu er den så død. Nu er den død. Nu reparerer vi den. Sådan der. Ah, det var fedt. Det skulle jeg bare have vidst for lang tid siden der. Så får vi lige de sidste ting med herfra også. Lad os lige gå over og undersøge det her over. Det bliver jeg lige nødt til. Der er de der slime balls der. Er det noget, vi kan flytte ind i, eller hvad det her? Det ser spændende ud dernede også. Ej, der er mange fede... Der er mange spændende steder, men det ser også lidt farligt ud, det her, hva'? Der er godt nok mange mobser. Et fedt hus. Ej, du er ikke det. Jeg vil lukke døren efter mig. Okay, det kunne godt være, at man skulle bo her, måske. Der er en. Der bor en her. Okay. Så skal vi ikke bo her, jo. Eller hvad? Hvad siger du? Hej. Sofia hedder du. Ja. Ja, jeg vil godt snakke med dig lidt, Sofia. Hvad vil du gerne have? Om jeg kan tage dig med en dag. Er du på en mission, spørger hun mig. Hold da op. Har du rejst gennem portaler? Okay, der er ikke mere hende. Hej, Tolo Talala. Okay, det er så ikke lige her, vi skal bo. Okay, der bor nogen. Der bor nogen her. Okay, så vil jeg trykke på E for at åbne døren. Det er sådan lidt dårlig vane. Jeg tror, det er for, når jeg spiller Ark, så er det vist E, jeg bruger der. Nogle gange, når man spiller nogle forskellige spil som mig, så er de her knapper, som man skal bruge for at aktivere ting. Er der så også en herinde? Eller er det her hus ledet? Hvad kan det her? Kan man noget her? Nej, det kan man ikke. Det lyser bare op. Det ser også hyggeligt ud. Og et lille skab. Der er ikke noget af det. Det ser meget fedt ud, det her. Det kunne godt være, at det var her på tal 3, at man sådan skulle slå sig ned. Men jeg synes måske, at... at der er til gengæld nogen, som ikke er så rare her. Kan du skyde på dig? Hvorfor kan jeg ikke skyde? Det er fordi, jeg ikke tror, at jeg kan skyde på dig. Ah, det er blevet af. Sådan der. Du kan prøve at løbe fra mig. Kan du? Men jeg skal nok få dig. Okay. Sådan der. Masser af skade på dig. Du kan jo være helt død inden det her. Du har også bare flyttet mig, men det gider jeg bare. Den slår ikke så hårdt, så er det godt. Sådan. Fik vi nakket den. Yes. Skal vi lige tage dig skildpadde op? Sådan der. Så går du helt derovre. Sådan der. Nu får du så afsted med dig. Yes. Ja, altså, jeg tror, det her sted, det kan jeg lige skal sige, at det skulle være det sted, jeg skulle bo. Det var simpelthen det sted, jeg skulle bo, hvis det var. Ja, det er det sted, jeg kommer til at bo, tror jeg, når jeg spiller for mig selv. Det skal jeg bygge mig. Det kan være, at jeg på et eller andet tidspunkt, når... Jeg kan ikke have mere i mig. Jeg kan ikke have mere på mig nu. Det kan være, at jeg på et eller andet tidspunkt, hvis jeg får spillet... Kan jeg også putte noget i der? Ah, smart. Vi putter lige lidt ting og sager op i der. Dem her, nu kunne vi også godt putte op i, ikke? Kul. Ah, der er ikke plads til mere. Okay, du har ikke plads til mere. Fint. Sådan der. Så står de derinde, så bliver det fyldt op. Ej, hvor cool. Sådan der. Vi putter lige nogle bær og noget hegn og alle mulige ting, sagde jeg. Så har vi masser af plads her. B. Og sådan der. Og lille mus, du ryger altså også ind her. Jeg skal ikke lige bruge dig lige nu. Sådan der. Der var plads til lidt mere derinde. Der var plads til lidt mere. Kun lidt mere. Sådan der. Så har vi fyldt tingene op. Så håber jeg ikke, der er nogen, der kommer og stjæler det.
Og så er der noget med, det her, den kan vi smadre. Men, og så kan vi få noget ud af den, så det gør vi lige. Yes. Der var lige en sharpening stående i den. Jeg ved ikke, om vi bare sådan... Hey, er du med, Ule? Kom. Halløj, kom du med. Kom nu med ud. Altså, jeg kan ikke stå herude i evigheder. Sådan der. Vi lukker døren efter os. Kan vi så samle ting op her? Og det var måske noget, vi kunne samle op det her. Hvad er det? Hvad er det? Nå, vi fortsætter så lige lidt i den her verden. Den er sådan en lille bit smule betaget af. Og nu er jeg ikke så nervøs mere, fordi nu har jeg fundet ud af, hvordan jeg rent faktisk skal kæmpe. Gud, at man kan sove i sengene her, eller hvad? Eller jeg skal bare smadre. Så vil jeg tage den med. Nej. Nå, der er XP og penge. Oh. Ja, der kigger med. Hvis I nu ved, hvad vi skal bruge de her penge til, så vil jeg faktisk gerne vide det. Åh, den tynde der, den tager vi op i. Der ser jeg gode sager i. XP og penge igen. Er der farlige ting nede i vandet? Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke, og det undersøger vi altså ikke lige nu. Vi løber lige rundt om her, og så ser vi lige, hvad der er på den her fragment. Og garden mushroom. Mums. Ja, jeg behøver ikke at høste så mange ressourcer. Vi skal over. Der er flere fjender derovre, men dem nakker vi lige om et øjeblik. Vi skal ned, og så skal vi se, hvad vi får ud af indbossen eventuelt. Og så skal vi også lige finde ud af, hvor næste portal er. Ja. Altså, lyden og sådan noget er også bare mega fede. Okay, der er noget her, hva'? Nå, den er der, portalen. Okay, kan I se det? Jeg ved ikke lige, hvad det der er. Lad os lige se, hvad er det her? Lad os se, hvad det er. Mighty Mana Portion. Okay, det er, hvis vi vil at løbe tør for mana, så kan vi lige få noget der. Okay, det kunne være meget cool at få noget lys op her, måske. Eller få noget, så vi lige kunne se. Og der var ikke... Jeg tænkte lige, puh, at jeg er ikke sikker på, at de tager hånd ned der. Vi graver lige lidt ud her. Sådan der. Den er lidt gemt nede i jorden, den her, hva'? Den her portal her. Men det skulle nok ikke være det, der skiller sig. Vi sætter altså en fakkel op her. Sådan der. Vi skal have noget lys her. Men ikke mere portal endnu, så kan jeg godt lide, at jeg kan komme nemt op. Okay, var der ikke nogen fjender et eller andet sted? Jeg hører, der noget, der hopper. Det er de der. Bare give mig på mig. Det er okay. Jeg kan tage det. Ja. Vores hus ligger... Hvor ligger det vores hus? Jeg er faret vild. Ej, jeg er allerede faret vild. Men portalen, den var i hvert fald her. Og vores hus, det ligger helt derovre. Okay, og så har vi lige de der... Åh, ham det irriterer. Det er slut på den afstand. Ja, der er lang række. Det rammer ikke rigtig noget, ser det ud til. Så langt kan vi så ikke skyde. Okay. Hvad med nu? Ja, så er der der. Vi kan bare skyde på den her afstand. Nej, ikke den knap. Svig. Sådan der. XP. Ja, ja, vi nærmer os nu. Vi får kæmpe os op mod level 5. Nu skal vi have level 5 med. I den her lidt spredserie. Ej, nu er du stok, hva'? Nu får jeg så til 5 dollar. Også kun lige før. Så har vi dig, den store, grænne, grønne plante. Okay, se, nu er mit tool blevet broken igen. Det er en katastrofe. Løb dog. Okay, løb, løb, løb. Sådan der, nu gør du lidt mere skade. Den er sådan stok, så er den der. Fedt. Så fik vi lige den. Fik vi lige repareret samtidig. Hvor er det? Nå, nu er der sådan nogenlunde sikker, tror jeg, herude på området her. Lad os se, hvad der mere gemmer sig. Det ligner sådan en forladt landsby, som er blevet overtaget af alle de her monstre. Der er også bare ødelagt bygning der. Er der nogle ting her? Nej, ikke noget, vi kan tage, tror jeg. Det er bare kulisse. Det ser godt ud. Det ser fedt ud. Gud,
om man kan reparere dem. Altså, jeg vil sige, det største problem for mig lige nu, det er faktisk ikke at få en bil. Jeg sådan, har lige sådan et... Og der er sådan et vagtårn. Okay, fedt, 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 fedt. Og der er også søen der. Der er noget sø, noget vand der. Og det er virkelig et fedt område, bortset fra, at der er forbandet mange fjende. Hvad jeg skulle sørge for, at det var en vildt tog, når det var. Jeg kan tage noget næste kamp. Og ja, I behøver ikke at skrive kommentarerne. Du skal sørge for at flytte dig, når fjenden kommer. Jeg er simpelthen en daredevil, der går bare hårdt til den. Og så satser vi på, at vi klarer den alligevel. Indtil videre går det meget godt. Jeg kan da lige spise en af dem der. Kom man ikke? Sådan der. Så er vi fuldt liv. Skal ikke komme an på det. Okay, der var et sted, jeg synes, hvor man kunne gå ned. Er det ikke rigtigt? Var det herinde? Det var herinde, hvor hende der stod, tror jeg. Ikke? Og så derovre... Vi er ved at bygge hus. Okay, der var et sted, hvor vi kunne gå ned. Og så er der sådan en blå fætter der. Blue portal shards. Oh, der står også... Nu står der nogle banditter derovre. Sådan der. Ah, så kunne vi lige fælde en træ. Fedt, fedt, fedt. Sådan der. Jeg dør, inden du kan nå at lave det om til skildpadde fætter igen. Sådan der. Darkfire seedling, hvad det så end er. Hvad er der herinde? Ikke rigtig noget. Okay. For i øvrigt også, at jeg måske burde overveje lidt at have min fakkel på en anden end knap 8. Og det var herhen måske. Ej, hvor er der mange fjender her. Vi har fuld liv. Vi giver den max gas. Heldigvis ser det ikke ud som om, at vi trækker og får aftet på mere end ét mob ad gangen. Det slår godt nok hårdt. Det må jeg sige. Jeg tror, vi er lige ved at være der. Jeg tror, vi er lige ved at være der. Nej, det ser ikke. Det var ikke der, man kunne gå ned. Okay. Ej, det er jo, der er jo mega mange der. Kan vi reparere nu? Det kunne vi. Sådan der. Jeg kunne godt tænke mig lige at se, om der var et... Altså, I ved, det er ligesom om, der er en boss i ved hver af banerne her. Sådan der. Nu tager vi den. Okay. Vi får det dig. Jeg kan godt være, at man skal bruge sådan en... Det er sådan lidt at bevæge sig samtidig med en slot. Det er lidt bedre, fordi jeg kan godt se, hvis sådan som... Så fik vi level 5. Yes, yes, yes. Det skal fejres med at lige slå et par mobs mere ihjel. Sådan der. Så er vi godt på vej mod level 6, hva'? De er selvfølgelig også kun level 3, den her. Jeg har boostet... Sådan. Nå, lad os prøve at se, om vi kan finde tilbage til vores hus. Kan vi det? Jeg er sådan rimelig lost lige nu. Vi ser lige en gang, om vi kan finde tilbage til huset. Og så ser vi, hvad det har gjort for os. Og det er helt derovre, ikke? Er det ikke derovre? Og jeg tror det. Nu er der respawnet mobs, så. Vi prøver lige at se, om vi kan snige os udenom. Så får jeg på dem. Ja, det er den her vej her. Sådan der, Svig. Du kan godt. Okay. Det er vores hus, det her, ikke? Jeg kigger lige rundt her. Nej, ikke vores hus. Det derovre kunne... Er det vores hus? Ja, det er vores hus. Det er vores hus, yes. Eller... Okay, Ule. Okay, du er ikke den lykkeligste Ule, det vil jeg lige sige. Lad os prøve at gå ind i vores... I den her, og se, hvad har vi fået ud af det her nu. Nu har vi fået 3 point mere. Hvad det her, det giver... Det her, det var det, der giver ekstra liv. Det var egentlig meget godt. Jeg bruger 2, og så bruger jeg 1 mere på sådan der. På at lave skade. Og lad os se over i talents her. Nu skal vi se. Mining damage. Okay, det giver mere
mineskade. Okay, det er sådan lidt ligegyldigt, ikke? Potato, potato. Den er ikke på tryk. Ah! Ah, den kan man vælge. Ah, man kan vælge mellem de her to. Okay, nu skal vi se. Vi tager den der. Sådan der. Så er jeg bare blevet mega awesome her. Og det er nat, og det er hyggeligt. Og min lille troldmand, han står der. Og har det bare mega godt. Men ved I hvad, venner? Det var det sidste Portal Night. Jeg ved ikke, om jeg måske streamer noget. Jeg ved heller ikke, om... Jeg må også indrømme, jeg har så gang i så mange spil. Så jeg tager ikke love. Jeg ved ikke engang, om jeg får spillet videre på det. Sådan er det desværre nogle gange, når man er YouTuber. Hvis man slipper et spil videomæssigt, så er det heller ikke simpelthen at få det spillet. Men jeg kunne godt forestille mig, at jeg måske kunne finde på at hygge mig lidt med at prøve at komme lidt videre og se lidt mere, hvad det indeholder, det her spil. Og måske så laver jeg en follow-up på et eller andet tidspunkt, hvis jeg er nået videre i spillet. Eller også kan det være, at jeg laver noget stream med det. Det er også en mulighed. Men Let's Play-serien, den slutter i hvert fald nu. Den bliver overtaget af noget andet. Yes. Jeg ved ikke præcis, hvad jeg vælger at sende om mandagen i stedet for, men der kommer noget andet. Ja. Tusind tak til jer, der har kigget med, og tusind tak til jer, der har været flinke at give tips og tricks. En særlig tak til Trine for hendes fede kommentarer. Og ellers så må I bare have en sindssygt fed dag, og have det rigtig, rigtig godt derude, hvor I er. Hej hej.